Jeg befinder mig lige nu på Aarhus Universitet i Roskilde. Nogle kender det som Risø, og andre som det gamle DMU. Men det er her, sektionen for havpattedyrsforskning, den befinder sig. Og jeg vil gå under overfladen for at finde ud af, hvad det er, forskerne egentlig taget går og bruger deres tid på. I dag vil jeg tage på tur ned til sektionens fryser, og jeg håber, jeg finder noget spændende derinde. Så kom med og tag et kig. Så er vi der næsten. Det er sådan, at når der strander et havpattedyr her i Danmark, så får Aarhus Universitet nogle gange de døde dyr. Og dem kan vi bruge til at få en masse information om, hvordan vores dyr har det. Men inden vi kan det, så plejer vi som regel at opbevare dem i vores fryser. Og det her, det er jo ikke en normal kummefryser eller skabsfryser, som du kender derhjemmefra. Det er faktisk et helt rum, man går ind i. Og prøv at komme med ind og se, hvad vi kan finde. Der står blandt andet marsvin og sæler. Og det er altså her, alle prøverne de bliver gemt, når vi dissekerer dyrene. Der er også nogle rensdyrtænder. Som man kan se her, så gemmer vi dem til, hvis nu der en eller anden dag skal være et projekt, der omhandler noget, som vi ikke har taget prøver af før, så har vi det altid liggende. Og blandt andet, så kan man se, at der både er der er en slædehund, og der er noget muskus. Ja, og hernede, der ligger der faktisk en sæl af et marsvin. Og jeg ved tilfældigvis, at Frederikke, hun skal åbne sådan et marsvin om 2 dage. Så der vil jeg tage jer med igen, for lige at se, om ikke vi kan kigge ind i marsvinet og være med til en dissektion af et rigtigt marsvin. Fordi Frederikke, hun skal bruge indholdet i maven, og det kræver jo, at man åbner dyret op. Både sæler og marsvin skal opretholde en temperatur indvendigt på 37 grader. Og ude i vores kolde vand, så er det altså nødvendigt at have sådan en rigtig godt, tykt, isolerende spækkelæg. Men det kan også gøre, at den er svær at tø op, og nogle gange kan det tage over 2 døgn, selvom at vi har sommer i Danmark. For at Frederikke, hun skal kunne åbne det, så må vi hellere have det ud af fryseren. Og herinde, der er faktisk ret koldt, så jeg tror også, jeg smutter ud af fryseren. Og så ses vi om 2 dage til dissektion af marsvin. Her så et af de marsvin, som vi kiggede på nede i fryseren, og Frederikke, hun er allerede gået i gang med at måle spækttykkelse. Men marsvinet var stadig frossent indeni, så derfor så venter vi lidt på, at det tør her i sommervarmen, og forhåbentlig så kan vi gå videre med det i eftermiddag. Det sker nogle gange, at sæler og marsvin bliver fanget i fiskernes net eller strander på stranden. Og hvis du er ude og gå en tur en dag og finder sådan et strandet havpattedyr, så må du meget gerne kontakte Naturstyrelsens lokale enheder, Fiskeri- og Søfartsmuseet i Esbjerg eller Line her fra Aarhus Universitet. Og så kommer der nogen ud og henter dyret. Der gemmer sig utrolig meget vigtig information i de her strandede havpattedyr. Vi kan tage blodprøver og udvinde deres DNA. Og i de her blodprøver, der ligger der også svar på blandt andet miljøfremmede stoffer, som kan give os et billede af, hvordan vores havmiljø har det lige i øjeblikket. Vi kan måle længden på dem og kigge på tænderne for at se, hvor gamle de er. Frederikke, hun kigger på maveindhold, og i marsvinets maver, der kan man finde de her små knogler fra fiskenes ører, også kaldet otolitter eller øresten. Og øresten, de er fiskens fingeraftryk. De er altså helt unikke for hver fiskeart. Så ved at kigge på de her specifikke øresten, så kan Frederik finde ud af, hvad er det for nogle fiskearter, som marsvinene lever af her i Danmark. Her bag ved mig er de i gang med at undersøge et af de marsvin, som vi så på nede i kælderen. Og jeg vil snige mig tættere på for at se, om ikke jeg kan få nogle gode billeder af det, de laver. I dag har vi fået muligheden for at kigge på et marsvin,
Men det kunne lige så vel have været et andet havpattedyr, som en spættet sæl eller en gråsæl. Det første vi gør er at veje dyret og måle længden, og det kan fortælle lidt om dyrets alder. Omkredsen fortæller lidt om den stand dyret har været i, og for et havpattedyr som et marsvin er det utrolig vigtigt at have et godt spæklag på kroppen. Det lever ude i vores kolde vande, og der går en masse energi på at holde varmen. Marsvinet her er hentet op i Rørvig Havn og har ligget i sommervarmen i en god periode. Man kan se, at det er allerede begyndt at blive nedbrudt, og det lugter også en del. Standen påvirker selvfølgelig de prøver, vi kan få fra de dyr, vi får ind. Men i det tilfælde er maven stadig intakt, og Frederikke kan begynde at åbne. Marsvinet er et pattedyr og har derfor de samme organer, som vi mennesker har. Dog har den 4 maver, ligesom vi kender det fra køerne af. Og når Frederikke har fundet prøverne frem inde i dyret, så kommer de over i plastikposerne her ved siden af og noteres på papiret. Og nu skal Frederikke så sige maveindholdet og lede efter de her otolitter, altså øresten. Udover øresten fandt Frederikke også en orm i maven på det her marsvin, og næsten en hel fisk. Marsvin de sluger deres fisk hele, så det er ikke usædvanligt at finde. Så er der kun opridning tilbage, så nu tror jeg smutter. Jeg håber, I har syntes, det var sjovt at være med til, og kom gerne igen, så kigger vi på noget nyt og spændende næste gang. Vi ses. Hej hej.